Ja, vi står her ved den, ved den tidligere soja-silo her på Islands Brygge, og jeg synes, det er jo det fantastisk, at, at det lykkes at bevare nogle af de der islet fra havnen, og man laver en ny bydel, og jeg synes, det er med til at løfte hele byrummet. Og man kan stå her og fortælle en historie om dengang Islands Brygge var noget helt andet, og Amagers udvikling osv. Det er super, man bevarer dele, som man har gjort her, af det oprindelige. Og det er jo det, der er kendetegn med denne her del af havnen, synes jeg meget, det er, at man kan se nogle spor tilbage fra industrialisering og en fortid. Super, synes jeg.